Ti stille! Kan det være nok? Jeg finder mig ikke i det. Her kommer jeg hjem med en genial plan. Genial, siger jeg. Som kan gøre os til millionærer alle sammen. Og så sidder I der og har ikke andet i hovedet end flødeskum og bananlikør. Nogle borgerlige hundehoveder og hængerøg, det er hvad jeg er. Men hvis det skal være på den måde, så kan det være det samme. Jeg kan klare mig selv. Jeg kan udmærket klare mig selv. Det er lige før, det bliver lettere, når man ikke har sådan et par klamhugger på slavetov. Hvor herre bevares. Nå ja, Egon, hvis du tager det på den måde. Ja, det kan jeg love dig. Denne gang er det alvor. Enten er I med mig, eller også går jeg. Og så må I klare jer selv. Jamen, du kigger ind en anden gang, ikke? Går du allerede? Skal du ikke have kaffe? Her har jeg hentet ekstra kop af skænket. Nej, tak.